Når man træder ind i Sankt Mortens Kirke, så træder man jo ind i et fantastisk stort og også et meget smukt kirkerum. Byggeriet af huset det blev begyndt i slutningen af 1400-tallet og stod færdig omkring år 1520. Og den stil, som huset er bygget i, er den stil, som man kalder gotik. Det er et meget højt midterskib. Cirka 18 meter er der fra gulv til loft. Og så er der et sydskib og et nordskib. Og så er der koret. Og så oppe i korets østligste hvælv, der kan man se en indskrift, hvor der står, at anno 1494 byggede prior Jens dette, eller rettere Gud. Og den indskrift regner man for at være kirkens dåbsattest, altså at kirken den er dateret tilbage til 1494. Dengang kirken den blev bygget, der var den tænkt og planlagt som en del af et meget, meget stort klosterbyggeri her i Randers by. Der var jo i Randers og i det hele taget i Østjylland dengang mange klostre med mange munke og nonner. Og vi er jo tilbage i katolsk tid, dengang byggeriet blev påbegyndt i slutningen af 1400-tallet. Men så mens byggeriet stod på af hele det her store klosterkompleks, så var det, at der dukkede en mand op nede i Wittenberg i Tyskland, Martin Luther, og han indledte jo det, som sidenhen blev kaldt reformationen. Og reformationens tanker nåede også her til Danmark og til Randers i løbet af den første halvdel af 1500-tallet. Og reformationens tanker, de fik et så stærkt tag i folk her i Randers by, at det katolske klosterbyggeri langsomt gik i stå. Efterhånden, som Luthers tanker bredte sig, så var der flere og flere munker og nonner, der så at sige opsagde deres klosterløfter, og så gik de ud i det almindelige omgivende samfund. De giftede sig og blev bønder og håndværkere. Og i takt med alt det der, det skete, så gik klosterbyggeriet, det gik i stå. Det eneste, der blev fuldført af det meget store tænkte byggeri, det var Sankt Mortens Kirke her, og så det Helligåndshuset, som ligger et stenkast herfra. Og i omkring 1530, der blev kirken her, der overgik den simpelthen til at være sognekirke i Randers. Og det har den jo så altså været siden da. Når man kigger herop bag ved mig, så vil man se orgelfacaden, facaden til det meget store orgel, som er her i Sankt Mortens Kirke. Og hvis man kigger over i den venstre side derovre, så vil man se en rund plade, hvor der står en lille inskription. Der står sådan her: Anno 1751 haver borgmester Søren Simonsen med 980 tyverisdalers tilskud af kirkens penge bygget og bekostet dette orgelværk, samt i året 1765 ladet det staffere Gud til herliggørelse og menigheden til opmuntring. Og det vil altså sige, at den inskription deroppe, den fortæller, at orglet det er bekostet af viceborgmester Søren Simonsen, byens daværende viceborgmester, og han var i øvrigt selv orgelbygger, og inskriptionen fortæller så også, at den blev sat op der 1751 og så 52-53. Det har taget en tid at få det sat op der. Så det var altså dengang, at der blev orglet installeret. Og der i den første tid, der fungerede orglet på den måde, at der ud over at være en til at spille, en organist, en til at spille det, så havde man fem mand
til at træde bælgene for at få luft nok til det der store orgel. Så det var altså ikke bare én mand, der skulle til. Der skulle simpelthen 6 mand til for at støtte salmesangen på den måde der. Og så sidenhen, der er orglet, det er blevet restaureret og ombygget i efterhånden nogen omgange, især i det 20. århundrede, altså i årene fra 1900 frem til 1994. I 1994, da gennemgik orglet sin hidtil sidste og også en meget omfattende restaurering og forbedring. Og det var i øvrigt i forbindelse med kirkens 500 års jubilæum, at det skete, eller det var frem til kirkens 500 års jubilæum. Og der blev det altså sat så godt i stand, at det i dag regnes for at være et af landets bedste og fineste orgler. Det er et stort orgel. Det har 3.382 piber, og det i sig selv siger jo lidt om orglets volumen. Noget af det, der især præger kirkens indre, det er alt det brune træværk, som man kan se overalt i kirken. Og langt det meste af det er noget træskærarbejde, som blev lavet og sat ind i kirken over en 20-årig periode, nemlig fra 1685 og frem til 1705. Og det er langt det meste af det er lavet af en bestemt træskærer, nemlig Laurits Jensen af Essenbæk. Han havde værksted ude i Essenbæk, eller det nuværende Assentoft, og derfor kaldes han også Laurits Jensen Essenbæk. Og det alle de arbejder, der tilskrives ham, det er kirkens yderdør, døren ind til våbenhuset. Så er det de to store figurer, der står i kirkens vestende på hver sin side af hoveddøren. Den ene, det er Peter, apostlen Peter med nøglen, og den anden er apostlen Paulus med ordets sværd. Og så er det den nederste del af orgelfacaden, eller logefacaderne, som det hedder. Og så er det hele den store fontelukkelse derovre. Det er altså et gitter, der har stået og skærmet døbefonten oprindeligt. Over i kirkens, den østlige del af sydskibet. Og det er korgitteret med de 4 evangelistfigurer, Matthæus, Markus og Lukas og Johannes. Og endelig så har Laurits Jensen også lavet prædikestolen, som må siges at være hovednummeret her i kirken. Prædikestolen her er et rigtig godt eksempel på Laurits Jensens træskærkunst. Det er jo et meget, meget stort arbejde med en umådelig stor rigdom af detaljer. Og for eksempel så kan man her på opgangspanelet og så hele vejen rundt, der kan man følge hele påskens fortælling, lavet som en slags tegneserie. Og Laurits Jensen, han har lavet en række billedfelter, og billedfelterne, de er adskilt af apostelfigurer. Og så billede for billede, eller felt for felt, så fortæller han påskens historie. Og det begynder herover med Jesus i Getsemane have, og så kommer til fangetagelsen, og så kommer ellers de forskellige episoder i påskens fortælling. For eksempel her, der er Jesus til forhør hos Herodes. Og når man så går videre herover, så kan man se herover, hvordan Jesus han bærer sit kors ud til Golgata. Og her har vi så langfredagen med Jesus på korset og de 2 røvere ved siden af. Og det næste felt, der er det Jesu gravlæggelse. Og så det sidste billedfelt, det er påskedag med opstandelsen.
Og på den måde, der har Laurits Jensen, der har han simpelthen formået at fortælle hele påskens fortælling som en tegneserie. Og noget af det stærke ved det, det er jo, at altså det blev lavet der i slutningen af 1600-tallet, men det har stadigvæk blivende værdi på en sådan måde, at konfirmander for eksempel den dag i dag kan have glæde af at følge påskens fortællinger gennem Laurits Jensens træskærerarbejde. Så for nogle år siden, der havde kirken her besøg af nogle kunsthistorikere. Og de udtalte sig så også, eller de studerede så også Laurits Jensens træskærerarbejder og udtalte sig om det. Og efter deres mening, så er det ikke noget, der har sådan den store kunstneriske værdi. De kaldte det for gedigent provinsbarok. Og det lyder sådan lidt nedsættende, desværre. Efter min mening, så er det altså en fantastisk rigdom af billeder og fortællinger, som er føjet ind i kirken på en smuk og en fantastisk god måde af Laurits Jensen af Essenbæk her. Så det er meget mere end bare gedigent provinsbarok. Det er virkelig kirkens fortællinger, der kommer til udfoldelse der. Alteret her i Sankt Mortens Kirke, det blev sat ind i 1765, og det blev skænket af en af byens rige købmænd, nemlig Niels Brock. Og hvis vi nu kigger på alteret, så vil vi se, at det er meget af det ligner marmor, men det er altså bemalet træ. Og der er nogle få ting, jeg vil nævne ved det. Først relieferne hernede for neden, herude til venstre, der er det Adam og Eva i paradisets have, og i midten, der er det den sidste nadver, og så herover til højre, der er det de tre vise mænd, som kommer og besøger det nyfødte Jesusbarn. Og hvis vi så kaster et blik herop, så vil vi se de der to dyds figurer, som de kaldes. Den venstre herover, det er håbet, og den højre derover, det er troen. Og helt oppe for oven, der har vi den velsignende Kristus. Når vi nu kigger på billedet, så kan det godt i første omgang virke lidt mørkt. Og det kan også godt virke en lille smule lukket. Men der skal man altså ikke gå fejl af, at det, i det øjeblik, man begynder at kigge nærmere på det, så er det et maleri, som lukker op til en meget, meget stor rigdom af mange, mange forskellige detaljer på mange niveauer og i mange forskellige lag. Og nu vil jeg bare nævne nogle få ting, som kan være med til sådan i første omgang at åbne billedet. Man kigger på det hele på en gang, så forestiller det et aftenlandskab, Getsemane have. Og hvis vi begynder at få neden i billedet, så ser man i billedets forgrund, der ser man to afhuggede træstubbe, som symboliserer, kan man sige, dødens nærhed. De afhuggede træstubbe. Hvis vi så laver en bevægelse, hvor vi går op i billedets venstre side, så ser vi sådan lidt under midten, der ser vi de sovende disciple, som Jesus han havde bedt om at våge med sig. Og helt ude ved billedets kant, der ser vi lige en lille smule af den brændende tornebusk. Den tornebusk, hvor Gud åbenbarede sig for Moses. Og tornebusken måske er den med til at fortælle om, at selvom det er et mørkt aftenlandskab, så er altså Gud er nærværende i det. Og hvis vi så går længere op, så har vi op i billedets øverste del, der har vi den gule tværbjælke. Og den viser både en hvide mark
som er moden til høst, men den kan også symbolisere korsets tværbjælke, altså langfredagens korsets tværbjælke. Hvis vi går endnu længere op til den røde bræmme tværs over, helt oppe, så er det både, ja, det er både det er blodets farve, det er kærlighedens farve, men det er også de sidste rester af aftensolen. Og så helt oppe for oven, der er det aften- og nattehimlen, vi ser. Helt over til venstre, der ved den røde bræmme, der har vi noget, der enten er det et bæger, men det kan også være et timeglas. Måske er det begge dele. Og hvis man tænker på det som et bæger, så viser det tilbage til den sidste nadver, tidligere den samme aften. Og hvis man tænker på det som et timeglas, ja, så er det altså tiden, som nu snart rinder ud for Jesu vedkommende. Og så på hver side, både for oven for den gule bræmme og under den gule bræmme, der har vi noget forreven granit, noget klippe, nogle klippestykker. Og Per Kirkeby, han var jo også geolog og har altid været fascineret af sten. Og altså i det her tilfælde, der er det nogle granitstykker, som symboliserer forrevet eller eroderet liv. Altså liv, der er i færd med at blive revet i stykker eller gå under. Hvis vi så går over i billedets højre del og kommer oppe fra ovenaf og går nedad, så ser vi cirka midt for over i billedets højre del, der ser vi en stor flad klippesten. Og på den klippesten, der kan man, når man står rigtigt for billedet, og belysningen er god nok, så kan man se en koboldblå skikkelse, som knæler med front i den der vej. Det er Kristus. Og hvis man kigger godt efter, så vil man se, at den der koboldblå Kristus-skikkelse sveder blodsdråber. Det er angstens, det er forladthedens blodsdråber. Det er, så at sige, hovedingredienserne i billedet. Og der er mange flere lag, både kunstnerisk og teologisk, som man kan gå langt mere ind i. Men det her, det er bare som en slags øjenåbner. Og så dengang billedet det blev indviet skærtorsdag aften ved en festgudstjeneste her i kirken, hvor biskop Kjeld Holm han prædikede, ja, så var Per Kirkeby også til stede. Og det var ved den lejlighed, han blev spurgt, hvad han egentlig ville sige med det her billede. Og der var det, at han svarede, at han med sit billede her havde ønsket at pege på den tro, der kan bære selv i de mørkeste stunder. Døbefonten er forholdsvis ny. Den blev sat ind i kirken og taget i brug Palme søndag 1951. Og den er lavet af kunstneren Jais Nielsen. Og som man ser, så er det den er kubisk formet. Det vil sige, at det er en firkantet blok, lavet i keramik, og den er okseblodsfarvet. Og så på hver af de fire sider, der er der reliefer. Og her på østsiden, der er det et relief, der fremstiller Jesu dåb. Og på vestsiden, der er det Jesus, der velsigner de små børn. Og på sydsiden, der er det Jesu gravlæggelse. Og så den fjerde, nordsiden, det er den opstandende Kristus, verdens herskeren. Og så hele vejen rundt på døbefonten, der løber der en latinsk tekst. Lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i. Her i kirkens søndre korsarm, der har vi et stort liggende trækors. Og baggrunden er, at i 2005, der besluttede vi at lave natkirke her ved
Sankt Mortens Kirke. Det vil sige, at vi besluttede at holde åbent en fredag om måneden, en fredag aften om måneden, og lave natkirke. Og i den forbindelse så opstod der så et ønske om, netop her i det her hjørne, at have et stort trækors liggende. Og vi fik kontakt med Marianne Grønne Jensen her imellem Randers og Aarhus, og hun havde på det tidspunkt i flere år, der havde hun arbejdet med at fremstille kors af forskellige størrelse og også af forskellige materialer. Og hun sagde ja til at lave sådan et meget, meget stort kors til Sankt Mortens Kirke. Og hun var på det tidspunkt alvorligt syg af cancer, men gennemførte det alligevel. Og hun gjorde det på den der måde, at hun tog ud til Vesterhavet, hvor hun indsamlede en stor mængde vraggods og drivtømmer, som var skyllet op på stranden. Og det tog hun med hjem til sit værksted, og så over en længere periode, hvor hun fik afprøvet mange forskellige muligheder, så endte det altså med, at det blev det her kors, som hun fik lavet til kirken. Og i marts 2006, der tog vi det i brug ved de her natkirkeaftener i Sankt Mortens Kirke. Når man kigger nærmere på det, ja, så kan man jo se, at det altså er braguds, og den lodrette bjælke i korset, den giver korset tyngde, hvorimod den der vingeagtige tværbjælke, den giver korset en særlig lethed. Og ved det, og at det er lavet af braguds, der har Marianne Grønne Jensen, der ønskede hun at sige, at det her trækors, det skal være en fortælling om, at Kristus er hos det menneske, som er slået til vrag. Ikke ret lang tid efter, at vi tog korset i brug her ved kirken, så døde Marianne Grønne Jensen af sin sygdom. Og siden da, der er det gået sådan, at trækorset nu er en del af inventaret her ved Sankt Mortens Kirke. Det ligger her hele tiden, og hver eneste dag, så kommer der mennesker ind, der sætter sig et øjeblik eller nogle minutter her i nærheden af korset, tænder måske et lille lys og tænker nogle tanker eller beder en bøn, hvad man nu gør, og så forlader man kirken igen. Indtil 1805, der kunne man her ved kirken købe sig en gravplads inde i kirken. Det var altså dengang, hvor man holdt begravelser her inden for kirkens mure. Og i den samme tid eller periode, der blev kirken her, ligesom mange andre danske kirker, dekoreret med mindetavler over de døde. Og det var jo især dem, der havde råd til det. Det var det velhavende borgerskab, det var borgmestre, og det var købmænd, som på den måde fik sat mindetavler op over deres døde. Gud til ære, kirken til prydelse, og ikke mindst giveren til evig ihukommelse. Men så i løbet af 1800-tallet, så ophørte man med at have begravelser i kirken, og der blev ryddet op i alle gravstederne, og mange af mindetavlerne, de blev simpelthen slået i stykker, slået til skærver og brugt til andre ting. Men her ved kirken, der var der så nogle af mindetavlerne, som man besluttede at bevare i kirken. Og de hænger så rundt omkring nu i kirken og kan jo stadigvæk ses på den måde. Og den ældste mindetavle her i kirken, det er den, vi står ved her. Det er en mindetavle over den ærlige og gudfrygtige borgmester Peder Lassen og hans kære hustru Mette. Og den er særlig derved, at man ser to forgyldte figurer på en meget mørk baggrund, og så oppe for oven, der ser man vor Herre, der velsignende løfter sin hånd. Der hænger tre skibe her i kirken, og det ene, det er det her, og det er Danmarks ældst daterede kirkeskib.
Det er et orlogsfartøj, og det hedder Randers. Og det blev skænket til kirken i 1632 af borgmester Jesper Lauridsen. Der hænger 15 lysekroner her i kirken, og der er ingen af dem, der er ens. De er kommet til en efter en, sådan i tidens løb. Og den ældste kom ind i kirken i 1605, og den yngste lysekrone kom ind i 1976. Og oprindeligt så var det jo stearinlys, som brændte i lysekronerne, og det var det frem til 1897, hvor stearinlysene blev afløst af gaslys. Men det var kun en ganske kort periode, man havde det, nemlig frem til 1917, så blev der indlagt elektricitet her i kirken, og dermed så overgik man altså til elektrisk belysning i det hele taget. Som sagt, så har alle lysekronerne, de har hver især deres historie. Men der er to af lysekronerne, der særligt skiller sig ud, fordi der ligger en kærlighedshistorie bagved, en elsker- og elskerinde-historie. Og den ene af de to lysekroner, det er den, der hænger her som den første i hovedskibet, lige når man kommer ind af hoveddøren. Og den blev skænket af Peter von Spreckelsen, som var lensmand ude på Dronningborg Slot. Og den anden lysekrone, som skiller sig ud, den hænger i den østligste ende af kirkens sydskib. Og den blev skænket af Bodil Stens, som var hønsepige, eller oprindelig hønsepige, også på Dronningborg Slot. Og Peter von Spreckelsen og hønsepigen Bodil Stens, de forelskede sig i hinanden, og de dannede uofficielt par. Peter von Spreckelsen, lensmanden, han var lovformelig gift, men havde altså et forhold til hønsepigen, og efterhånden så blev Bodil Stens ophøjet til at være husholderske på Dronningborg Slot. Og det var der en ret stor folkelig forargelse over, at lensmanden levede på den måde. Og man regner med, at det har været for at formilde ikke bare vor herre, men også folkestemningen, at Peter von Spreckelsen og Bodil Stens, de hver især skænkede en lysekrone her til Sankt Mortens kirke. Så på den måde, der ligger der altså en kærlighedshistorie bag ved to af kirkens lysekroner. Jeg sidder her ved spillebordet til det store orgel her i Sankt Mortens kirke. Et orgel, som stammer tilbage fra 1751. Hvad det vil sige, det eneste, der sådan set er tilbage fra 1751, det er selve orgelfacaden heroppe. Alt træværket, alle orgelpiber og hvad det nu ellers hører til inde i orgelet, det er skiftet ud for længe siden. Det blev det i 1918, hvor det gamle orgel simpelthen var fuldstændig udtjent. Til gengæld er der ting tilbage fra indmaden, altså fra orgelet i 1918. Så det er lige ved at være 100 år gamle piber, vi har herinde. Orgelet fra 1918 blev bygget af Zachariasen, et aarhusiansk orgelbyggerfirma. Og siden 1918 så er orgelet blevet bygget om adskillige gange, både i 40'erne og i 50'erne og i 70'erne, af skiftende orgelbyggerfirmaer. Og til sidst her i 1994 har den sidste renovering af orgelet fundet sted ved det firma, der hedder P.G. Andersen. Og det har så fået den udformning, vi har i dag, med tre manualer og en til fødderne hernede, et pedal, og en lang række registre på begge sider. 52 i alt har vi, og det er jo en stor palet af klangfarver, man kan sætte sammen herved. Som vi vil se, når vi kigger ind i orglet om et øjeblik, så vil man kunne se, at de forskellige manualer, de piber, der hører til, de er grupperet forskellige steder inde i orglet. Oppe øverst har vi svælleværket, hvor alle de stemmer, der hører til heroppe, de er lukket ind i en kasse, som man ved hjælp af sådan en lille fodpedal, jeg har hernede,
Der kan man åbne og lukke for lyden. Og det betyder faktisk, hvis jeg må lave lidt larm nu, det ved jeg ikke, at hvis man lukker, så lyder det sådan her. Så man kan få sådan en crescendo-virkning, som faktisk kan være ret magisk. Tilsvarende kan man sige, at vi har alle de registre, der hører til herover, passer til vores hovedværk, som er det manual, man sådan oftest spiller på. Og nederst hernede har vi positivet, og de orgelpiber, der hører til hernede, de står lige her ovenover. Pedalet hernede fra, der har vi en orgels største piber, og de er placeret sådan, til hver side. Det vil vi også kunne se, når vi kigger ind i orgel om lidt. Ja, og der var en lille knap. Som er sådan en lille computerting, der er her i, som gør det noget nemmere at være organist i dag. Fordi at når man skal skifte klangfarver, hvilket man jo skal en gang imellem, har lyst til at få en anden lyd i orglet, jamen så gør man det jo ved at lave forskellige variationer af de her forskellige registerudtræk. Og skal man skifte farve, jamen så skal man måske skubbe 3 ind der og hive 2 ud og 5 ind her og 1 ud. Og i gamle dage, når man havde sådan noget, så havde man simpelthen en mand stående på den ene side, og en mand på den anden side, som skulle gøre de her ting, mens man spillede. Og det gik næsten altid galt. Og derfor er det dejligt, at i dag på et år af den her størrelse, der har vi en lille computer sat i, således at jeg kan forprogrammere præcis, hvilke registre jeg vil have trykket ud. Og så bare ved at trykke på en knap, så kan man få en hel masse til at ske på én gang. Og det er meget snedigt. Fordi så må man sige, går der noget galt, så er det min egen skyld. Nu er vi oppe for oven i tårnet til Sankt Mortens Kirke, og det er her, de 4 store kirkeklokker hænger, og de ringer timeslag døgnet rundt og året rundt. Den ældste klokke, den ældste af de 4 klokker, er fra 1637, og den yngste, den nyeste, den er fra 1931. Ja, nu er vi kommet helt op i løgkuplen oven på tårnet til Sankt Mortens Kirke. Og heroppe, der hænger der et klokkespil. Og det består af 44 bronzeklokker. Og det blev sat op i forbindelse med kirkens jubilæum i 1994, og det er bekostet, betalt af indsamlede midler her i byen og på egnen. Og det vi står ved her, det er spillebordet, og det er jo sådan nogle pinde, som man spiller på, som klokkenisten spiller på. Det kræver en uddannelse at spille på det. Jeg kan lige prøve. Sådan lyder det altså, sådan fungerer det. Og det er et stort klokkespil, som det meget jævnligt bliver spillet på. Vi har en computer, som man kan indkode en lang række melodier på, så spiller det automatisk. Men vores organist, som også er uddannet klokkenist, han spiller også jævnligt på det, så man kan få fornøjelse af det ud over byen. Det er et af Nordens, hører til blandt Nordens største klokkespil. Det her klokkespil.